Svømmelektion. Du er god der, Bøs. Og i dag skal I holde en pik. Okay, kæft, jeg har en stor pik, mand. Og den er tyk. Wow, jeg er på en stor pik, mand. Min pik er bøjt op. Hej, Titte Svin. Du er så tyk. Det kan ikke gå for. Bare gå i fitness. Tissemand. Jeg skal svømme på den her store tissemand. Okay, skat, jeg kommer med ned. Jeg lige have badetøj på. Men er du ikke for fed? Nej, jeg er ikke så fed, som du tror. Jeg tror bare, jeg tager badetøj på nu. Kan du ikke, tykke svin? Er du ikke alt for tyk, hva'? Ja, du er så tyk og fed. Jeg klemmer min røv og putter badetøj på mig og skider på jer. Det er jo dejligt, så kan jeg også skide på dig. Ja, mor, please skid på os. Okay, skat, jeg tager badebukser på og skider på jer. Tada! Boom! Boom! Jeg håber ikke, jeg laver tsunami. Kommer du til? Ikke skide på mig. Jo, bare skide på os alle sammen. Det her, det er en stor pik. Jeg har prøvet at sutte den før. Den kom igennem min mund og røv. Mor, du kan godt blive Ja, du er så tyk og fed. Det er det, der sker for tykke mennesker. Jeg er ikke så tyk. Jeg synes, du er fed. Det synes jeg også. Pas på, at du ikke drukner. Du skal bruge din arm. Slay girl. Slay queen. Yeah, baby girl. Jeg gider ikke lytte til jer, tykke svin. Men I tvinger mig, så okay. Negro. Tafak. What the Sigma? What the Sigma? Skibidi toilet. Det er Ohio's Grimace Shake. Og det er bare så what the Sigma. What the Sigma? Grimace Shake.